Hej alle sammen og velkommen til min video. I dag så skal vi lave matematik. Det er jeg ret god til. Nu skal I se Einsteins oldebarn lave matematik. Nej, vent lidt. I skal se Einsteins tipoldebarn fra Eritrea og fra Danmark lave matematik. Ja, der var der en blyant. Okay. Så skal vi lave en stykke. Okay, her står der, jeg har læst. Det er det 5 minutter, så skriver man 5 minutter, og her skriver man okay, det er det 15 minutter, så her skriver man 15. Det her, det er en halv time. Og her, okay, så vil jeg gerne sætte den ned til 45 minutter. Så har jeg lavet den her side. Okay. Skriv derude i kommentaren, og så se om I kan hjælpe mig med det her, for jeg er nået til... Jeg er godt nok nået langt. Okay, det er min klasse, der snakker sådan. Okay, nu skal jeg... Ja, det her det vil jeg gerne lave. Og 9. Og så her skal vi skrive... Er det der gange? Okay, lad os sige, det er det gange. Så... Se. Einsteins tipoldebarn. Einstein! 4 plus 4. Det er det 16. Så er vi 16 og... Det her det giver 18. Fordi det er 3 gange 6. Så skriver vi her. Okay. Men det der, det er... Ja. Sidste regnestykke, og så afslutter jeg videoen bagefter. Godt. Okay, vent lidt, jeg kommer. Jeg vender tilbage om et øjeblik. 2 sekunder. Yes. Det var derfor, jeg var inde på terninger. Det er fordi, der er en opgave her.
hvor man skal slå med terning. Så det man skal gøre, det er, at... Hvor var den henne? Den var lige hernede i bunden. Okay, vi har 10 minutter tilbage, så Ja. du skal lige skynde dig. Den er der. Hernede, der skal man slå 3 gange. Det vil sige, nu har de skrevet 2 her, så slår du med 1 terning. Lad os sige, du slår en 5'er. Så skriver du 5 Er der. det okay, hvis jeg laver lidt, og så afslutter videoen, og så laver lidt mere bagefter? Ja. Her der slår du med 1 terning. Mhm. Så står der 2 der. Lad os sige, du slår en 5'er. Så skriver du 5 der. Så slår du igen. Slår du en 3'er. Så skriver du der. Så 5 plus 3 plus 2. Det giver 10. Det giver 10. Hvor mange mangler der så fra 10 til 24? Men skal det give 10? Det skal give 24 i alt. Så du skal selv skrive det sidste tal her, når du har slået med terningerne 3 gange. Okay. Ikke? Okay. Godt. Forstår du opgaven? Ja. Godt. Du får en terning. Værsgo. Tak. Så prøv at lave den første her, uden at filme. 2. Så skriver du 2 der, på den linje der. Hvor er det? På den. Yes, den der. Så slår du igen. Det er 3. 3. Yes. Det er 7. Nej, du skal ikke skrive 7. Det der, det giver 7. Mhm. Hvor meget er der op til 24 så? Så det vil sige, at alle de her 9 tal skal give 24. Nej. Kun de 3 her. Plus et mere. Så 7 plus 17 Ja. giver 24. Så skriver du 17 her. 17. 17 ind i firkanten. Du skal få det til at give 24 det hele. Så du slår med terningen 3 gange. Og så ser du, hvad det giver. Så ser du, hvad du mangler herude. Det er en toer. Jeg får altid 2 til at starte med. Ja. En 3'er. Og en 6'er. Okay, det 2 plus 3 plus 6, hvad giver det? det er 11. Det er 11. Hvor mangler vi så op til 24? Vi mangler 13. 13. Så skriver du 13 i firkanten. Det hele skal give 24. Sådan en linje der. Så er det bare det igen. En 5'er. Ja. 4. Jeg tror, at næste den bliver 6. Jeg tror, det er en 6, det tror jeg også. Det er en 1'er. Så det giver hvad? 10. 10. Hold op. Og mangler du Så skal vi have 14. 14. Godt regnet, du er god til matematik. 14. Godt. Så prøver du igen. Skal vi på din YouTube-video? Hvad? Skal jeg prøve at filme, mens du laver sådan en linje der? Ja. Skal vi prøve det? Mhm. Nå, du har jo ikke telefonen. Så kan vi jo ikke lægge den. Nå, jeg kan filme med den der. Eller hvad? Nej, det faldt nu. Det kan vi prøve. Når du har bare til at køre derovre nu. Video. Okay. Jeg har også en telefon, men den er derhjemme. 2. En 5'er. Du skal starte over fra den anden side. Hvad er klokken? Der. Den er 11. Klokken er 11.05. Du skriver 5 med den første. Yes. Så igen. 1 meter. Ja. Og en 6. Sådan. Hvad giver det? Det giver 12. Yes. Men så er det 12 plus et eller andet. Det giver 13. Nej, det giver også 12. Nå, jo, 12, ja, 12. Nu skal vi skrive 12 der. Flot. En 5 og en 3. Jeg skal skynde mig, fordi den slutter om 6 minutter. Nej, men det er 5 minutter. Snart. Så det her, det er 12.
Så skal jeg bare skrive 12 her, ligesom den anden. Det her giver 12, og så er det plus 12. Så er jeg færdig. Det er du god til. Så venter jeg lige lidt, og så afslutter jeg videoen. Mega godt. Godt arbejde. Hvad så med den her? Den tager jeg bare lige igen. Den låner jeg lige i morgen. Okay, og så gå væk og luk døren. Tusind tak, Jesper. Velkommen. Det er sødt af dig. Så fik vi lavet lidt matematik og lidt lektier. Det handlede lidt om, at vi skulle slå terningen, så 3 gange skal vi skrive nogle tal og sådan noget. Ja, det var bare det videoen, den handlede om. Hvis I synes videoen den var fedt, så giv den et like og subscribe og hej.